I denne video kommer vi omkring Stiebel-analysen, hvis ophavsmand til den oprindelige model var Francis J. Acura, amerikansk professor i strategisk ledelse ved Harvard Business School. Stiebel-analysen er en omverdensmodel, hvor man analyserer en række forhold i den omverden, der omgiver ens virksomhed eller organisation. Den findes i flere varianter, herunder også PEST, PESTEL og PESTEL. Forskellen er, hvor mange emner der er med. Stiebel er en forkortelse for en række akronymer i analysen af omverdenen. Kort fortalt så står akronymerne for S for Social Demographic, T for Technological, E for Economic, E for Environmental, P for Political, L for Legal, E for Ethical. Bag hvert akronym er knyttet en række emner. Stiebel-analysen har fokus på den mere overordnede strategi og et vigtigt redskab for virksomhedens strategiske planlægning. Analysen fokuserer på de eksterne forhold, som kan påvirke virksomheden og som virksomheden dermed ikke har kontrol over. Modellen af analysen er simpel at anvende. Vi gennemgår nu de 7 områder i Stiebel-analysen. Social Demographic henviser til de sociokulturelle og demografiske forhold i det land, man er i og hvor virksomheden befinder sig. Det sociodemografiske område handler om kulturen, herunder værdier, holdninger og normer i et lands befolkning. Det er i samhandlen med andre lande vigtigt at sætte sig ind i deres kultur, så man kan agere og forstå de handlemønstre, den anden part har. Når vi taler om kultur, har vi forskellige teorier, vi kan arbejde med i forhold til kultur. Herunder Edgar Seins kulturanalyse samt Gert Hofstedes kulturdimensioner. Følgende faktorer vil altid indgå i et lands kultur, uanset hvor i verden man befinder sig. Det økonomiske system, hvordan virker det? For eksempel forskellen på Kina og Asien samt på USA og de vestlige lande. Familierelationer, indgåelse og ægteskab, hvad må man og hvad må man ikke? Uddannelsessystemet, hvordan fungerer det og hvordan er niveauet? Kontrolsystemer omkring sociale forhold, hvad er ok, forhold til det overnaturlige, tro eller ikke tro. Technological henviser til forskellige former for teknologisk udvikling, som kan være med til at optimere nogle virksomheder, men for andre kan det måske true deres eksistens. Den teknologiske udvikling går stærkt, hvilket betyder nye metoder til at producere varer og tjenesteydelser, nye måder at distribuere på, samt nye muligheder for at kommunikere med kunder og kundemuligheder. Droner får f.eks. større betydning optagelse af video, overvågning ved krig samt ved levering af pakker, for at nævne et par konkrete eksempler. AI, altså kunstig intelligens, fylder mere og mere og får betydning i mange sektorer. Vi kan nævne selvkørende biler, undervisningsbranchen, hospitaler og i virksomheders produktioner. Vi har branddragter med sensorer, som hjælper brandmænd til at vurdere, hvornår de skal trække sig fra en brændende bygning, når varmepåvirkningen går over et vist niveau. Sociale medier er også et område inden for teknologi, som har stor indflydelse på samfundet, hvor holdninger flyttes på godt og på ondt. Economic henviser til den samfundsøkonomiske situation i landet. Det økonomiske område øver indflydelse på, hvordan der gøres forretning, samt mulighederne for fortjeneste. Det drejer sig om faktorer som den økonomiske vækstrate, valutakurser, rentefod, inflationsrente, samt virksomheders og privates købekraft, det vi også kalder for den disponible indkomst. De økonomiske faktorer kan opdeles i henholdsvis makro- og mikroøkonomiske faktorer. De makroøkonomiske faktorer er dem, der omhandler, hvordan et lands økonomi takles, f.eks. beskatning, størrelse af offentlige udgifter og investeringer. Der foretages ofte sammenligninger mellem væksten i bruttonationalproduktet og arbejdsløsheden i de forskellige lande. De mikroøkonomiske faktorer handler bredt set om, hvordan befolkningens efterspørgsel fordeler sig på varer og tjenesteydelser. Det betyder meget for de virksomheder, der arbejder på B2C-markedet, altså konsumentvaremarkedet, og afledt heraf B2B-producentvaremarkedet, da en stor del af samhandlen på B2B er afledt af udviklingen på B2C. Environmental, ja, alle virksomheder påvirker deres omgivelser på en eller anden måde, og selv påvirker den omverden, der omgiver dem. De fysiske omgivelser er et af de områder, der de senere år har fået en markant betydning for virksomhederne. Det skyldes især opmærksomhed fra befolkningen og politikere omkring forurening, erkendelse af mangel på ressourcer
og ønsket om at drive virksomhed på en etisk og bæredygtig måde. Der kommer løbende nye krav fra bl.a. politisk side med lovgivning omkring indberetninger, faktorer, som placeres her, men også under det politiske område. ESG-rapportering, grønne regnskaber, CSR-rapport og de 17 verdensmål er blot nogle få eksempler på dette. Politik kan her henvises til politiske beslutninger, der kan påvirke virksomheden i enten positiv eller negativ retning. Politiske faktorer kan ligeledes henvise til politisk stabilitet i landet, arbejdsmarkedslovgivning, skatter og afgifter. Analysen af det politiske område fokuserer på, i hvilket omfang en dansk eller udenlandsk regering eller internationale organisationer griber ind i et lands økonomi. Det kan være justeringer omkring import- og eksportpolitik, skattepolitik, lovgivning omkring arbejdsmarkedet, miljølovgivning, politisk stabilitet eller ustabilitet på eksportmarkederne. De danske politikere kan f.eks. iværksætte erhvervsfremmende aktiviteter for at skaffe flere arbejdspladser og øget vækst, sætte penge af til uddannelse af unge og af ufaglærte, så der sikres faglært arbejdskraft fremover, revidere skattepolitikken, personskatter, selskabsskatter, aflovgivning omkring virksomheder, øge offentlige investeringer for at få flere arbejde og dermed skabe vækst. Det kan være investeringer i infrastruktur som veje, udvidelse af motorveje fra 2-3 spor, broer, nye jernbaner osv. Der kan også være lovgivning fra EU, som griber ind i virksomheder, der har EU som område. Legal henviser til de love og regler, som kan påvirke virksomheden. Legal står for lovgivning, og dette område handler om forhold som ligestilling, arbejdsmiljø og sikkerhed, lovgivning omkring mærkning af produkter, krav til produktsikkerhed, forbrugerrettigheder osv. Kompleksiteten på disse områder kan være høj, når en virksomhed handler internationalt, da der kan være store forskelle fra land til land. Det er f.eks. ikke ligegyldigt, om Novo Nordisk skal have godkendt et nyt præparat i Danmark eller i USA. Ethical henviser til etiske normer og værdier i landet, som kan påvirke virksomhedens adfærd. Etisk adfærd hænger sammen med virksomhedens CSR-strategi. Etik handler også om blandt andet de markedsføringsmetoder, en virksomhed anvender. Bruges metoder, der ikke er i orden, kan virksomheden blive hængt ud, eller det kan medføre en begyndende lovgivning på området. Den måde, en virksomhed eller organisation rekrutterer og ansætter på, kan også være problematisk. Det kan handle om ligestilling og lønforhold. Endelig kan vi nævne børnearbejde, som også er et etisk problem, og hvor virksomheder skal tænke på ikke kun egen praksis, men også hvordan deres underleverandører opfører sig. Når vi arbejder med Stiefel-analysen i praksis, er det vigtigt kun at inddrage og evaluere på konkrete og relevante faktorer, der vurderes på sigt at kunne påvirke virksomhedens kontekst. Der er ingen grund til at inddrage irrelevante faktorer. En Stiefel-analyse kan også være relevant, når virksomheden skal evaluere et nyt marked. I praksis gennemføres analysen i 3 trin. Trin 1. Ud fra listen over alle 7 områder finder man relevante faktorer. Trin 2. Vi indsamler relevante informationer om emnerne fra valide kilder og analyserer på dem. Trin 3. Vi slutter af med en konklusion på, hvilke faktorer der skal tages med i den fremtidige planlægning og have fokus på konsekvenserne af dem. Her følger et kort eksempel på en Stiefel-analyse af en bilforhandler, som bor i et af yderdistrikterne i Danmark. Social og demografisk. Da der er et skifte på vej fra diesel-benzinbiler til elbiler, er den demografiske sammensætning i området vigtig. Mange købere af en elbil er i et indkomstmæssigt høje ende, og de er veluddannede. Da det område bilforhandleren ligger i er præget af en demografisk sammensætning, som har en lavere indkomst sammen med mange med korte uddannelser, ligger der for forhandleren et arbejde i at informere omkring elbilers egenskaber, enkelhed, som alle de fordelagtige økonomiske fordele, der er, da der er lavere skatter og afgifter på elbiler. Det teknologiske skifter fra diesel- og benzinbiler til elbiler, og måske på sigt andre brændstoffer, vil ændre branchen markant. Et område, det er vigtigt at følge med i og agere på. Det betyder blandt andet, at det er vigtigt at have medarbejdere, som har teknisk indsigt og at vurdere, om den traditionelt uddannede mekaniker har den fornødne uddannelse, når det handler om elbiler. I den økonomiske del af omverdenen er der ikke væsentlige faktorer.
udover at inflationen kan true købekraften og dermed også muligheden for at købe en elbil. Da elbiler er karakteriseret som miljøvenlige, lever de op til tidens krav, og lovgivningen understøtter salg af elbiler. Politisk er elbiler støttet af diverse ordninger, som gør det fordelagtigt at købe en elbil. Et væsentligt argument overfor kunderne. Lovgivningen tilgodeser elbiler ved blandt andet at forbyde kørsel med ældre dieselbiler i de større byer. Rent etisk er der ingen fordele eller trusler, så dette område ser vi bort fra i vores stibelanalyse af autoforhandlerne. Konklusionen for den pågældende bilforhandler, ja, der viser stibelanalysen, at der er mange fordele at hente i omverdenen ved salg af elbiler, herunder teknologisk, lovgivningsmæssigt og politisk. Den viser også, at i det område forhandleren bor, kan det blive svært at finde kunder, der er villige til at købe en elbil, den er dyr i anskaffelse. Den viser også, at der kan være en udfordring med medarbejderstaben, som enten efteruddannes eller skiftes ud. Til sidst en lille kritik af modellen. Modellen er enkel og lige til at bruge og blev brugt meget. Til gengæld er der ikke en vejledning til, hvilke områder der er vigtige at inddrage. Det er en personlig vurdering.